Bolsjer, de ser virkelig lækre ud. Jeg tror, jeg vil sidde og spise den derhjemme, når jeg ser porno. Vent, stop! Jeg vil også have nogle bolsjer. Du skal ikke tage dem fra mig. Jeg vil dræbe for at få nogen. Ja, men jeg skal spise den, når jeg sidder og ser porno, men vi kan kæmpe om dem! Jeg kan altså ikke se noget. Ej, jeg må ikke slå mig. Det gør mig ondt, og det kan være farligt. Lad os slå ham i stedet. God idé. Au! Au! Hey, der er jo 3 bolsjer. Hvorfor deler vi dem ikke bare? Kæft. Det gør altså ret ondt. Så kan I fandme lære det. Vi skal bare dø og dø. Forkert studie. Men bolsjer, de smager godt, mand. Hvad laver du? Kom tilbage med mine bolsjer. Jeg vil også være med. Det er så simpelthen godt.